kan ikke filme. Er jeg ved at gå ind i noget? Nej. Nå, godt. That's what they're doing in their spare time. Rigging! Birdie. Så blev du stille. Sådan der, og så sådan, og så sådan, og så sådan, og så sådan. Jeg håber ikke, så meget som før. Det er dejligt. Ej, så kan du ikke falde og slå dig, vel? Got a point. I må lidt.